Velkommen til denne skønne villa, beliggende på Gamle Hobrovej 124 i Randers. Boligen er beliggende på 1217 kvadratmeter stor ugenert grund og med busforbindelse lige uden for døren. Området byder på skole, børnehave, dagpleje samt fritidsaktiviteter og gode indkøbsmuligheder og grønne arealer lige i nærheden. Boligen byder indenfor til 180 kvadratmeter bolig. Rigtig godt indrettet, med godt lyst spisekøkken og lyst bryggers med gode skabspladser og udgang til villaens dejlige have. Stor lys stue med udgang til 12 kvadratmeter udestue, som ligger i direkte forlængelse af villaens store hall. 3 gode børneværelser og et stort soveværelse. Og så er der 34 kvadratmeter garage med automatisk port. Har du lyst til at opleve denne skønne villa? Så kontakt Else Maria, salg og vurdering, Min Bolighandel på 24 82 68 99.